Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi noget, som er indevildt. Og hvis I ikke har set den seneste fødselsdagsvideo, så er det her slikske, som er min fødselsdagsest. Men i dag der skal vi tale med Herman. Så lad os bare se, hvad han vil have at sige. Hej Jasmin, kom over til jordbæksstanden så hurtigt du kan. Der er sket noget spændende. Jeg kan ikke sige mere lige nu. Men kan aldrig vide, hvem der læser det der. Vi ses snart, Herman. Okay. Er det en fødselsdags-surprise party? Okay, jeg ved godt. Vi skal se Pona, det ved jeg. Fordi jeg har set masser af videoer med det, men ja. Jeg skal nok lade være med at hoppe. Jeg er bare glad for at hoppe. Hesten ser ikke særlig god, flot ud, når den hopper. Min ellers er lille. Min dørslige i hvert fald en meget fin pony. Ja. Ikke pony! En fin hest. En fin gammel hest. Men ja, lad os have til jordvikstallen. Så ja. Okay, jeg har altid den til jer, der har en, fordi ja. Jeg har en, men lige så med, så det kan jeg lige så godt. Så, ja. Men lad os se, hvor meget vi kan nå på en dag. Så ja. Der var en farve, mens. Ja. Så er vi ved jordbestanden. Okay, jeg kan lige, der var hegn der. Ja. Du kan stå og stå til de her blomster her, mens jeg er vi inde i, til ham i Herman. Så ja. Hej Herman, det er længe tid. Hov, ja, jeg har så ikke lige, jeg kom til at springe lidt over, ja. Nå, men ja. Hej Jasmin, dejligt, at du kunne komme så hurtigt. Jeg har vidunderlige nyheder. Husker du den rapport fra Frøken Dæk, som hun gav mig selv, ja? Netop, den som hun bad om dig om at sende, men som du kom over med i stedet. Jeg har læst hele rapporten flere gange, end jeg kan tælle, og vent lidt, jeg skal lige falde lidt ned. Man må ikke stresse sig selv, når der er vigtige ting at tale om. Jeg satte vand over til te tidligere. En kop te er det helt rigtige, når man skal diskutere ting. Det er så vigtigt som dette. Jeg tror, at vandet koger nu. Kan du slå ud for komfuret, Jasmin? Imens jeg får lige styr på mine tanker. Okay. Det skal nok. Selvom den er lige. Ja. Vejen til Pona, oh my god. Tak Jasmin. Nu skal vi bare lade vand køle lidt af. Så kan vi lave os en dejlig kop te. Nå, som jeg var ved at sige. Jeg har læst Frøken Dæks rapport. Den som du gav mig tidligere. Og hvis jeg er helt ærlig, så forstår jeg ikke ret meget af den. Ser du, intet af det er skrevet i et almindeligt sprog. Koder her, referencer til andre dokumenter der, og svage koncepter alle steder. Men hvad der er klart er, at noget stort og ufatteligt farligt er ved at ske. Det er referencer til noget, der kaldes Operation Dysterhest. Der regner ark med indtastning som industriet høstudstyr og aggressiv skadesledelse. Og nedrydningsberegninger for en by på størrelse med Jarlheim. Jeg har også fundet formularer, som nævner leje af svært udrustet eksterne sikkerhedsrådgivere. Det bliver bare ved og ved. Jeg er sikker på, at du er enig med mig i, at det lyder som en GD, som det lyder som ged, er ved at planlægge noget helt forfærdeligt. Det er bare det, at der ikke er skyggen af bevis i rapporten, og der er slet ikke noget, som GD her er
gik dels her af advokater ikke bortklare, forklare eller fortolke som noget fuldstændig borglovligt. Lovligt. Jeg er ked af det, Jasmin. Oh my goodness. Men du skal ikke se så frist ud, Jasmin. Bare fordi jeg ikke forstår rapporten, så kan det jo godt være, at den kan bruges af andre. Jeg har sendt kopier til nogle venner rundt om i Jorvik, og nu har jeg fået det svar fra lige når jeg ikke den person, jeg håbede at høre fra. Det er derfor, jeg er så glad. Jorviks førende forkæmper i kampen mod GD har lavet høre fra sig. Den person, jeg taler om, er leder af Shell, en hemmelig organisation, som gør alt, hvad de kan for at lægge sten i vejen for GD. Jeg har aldrig mødt hende. Jeg ved ikke, hvordan hun ser ud, og jeg ved ikke, hvor hun bor. Jeg kender kun hendes navn. Jeg har talt om den lingdalske fru X. Har du hørt om hende? Nej, det har jeg ikke. Udover på YouTube. Lad mig forklare. For et par dage siden kom der et brev fra fru X. Hun skrev, at GD's rapport bekræftede hendes mistanke om, hvad GD har gang i oppe i Harvey's Conscience. Hun ville ikke fortælle mere i brevet. Sikkerhed først, som hun skrev. Men hvis jeg besøger hende, har hun lovet at fortælle mig noget mere. Og så er hun sikker på, at vi vil kunne stoppe GD for altid. Det kunne lige nøjagtigt være den slags gode nyheder, vi har brug for. Jasmin. Jeg må besøge hende så snart som muligt. Hun havde dog to krav. Jeg skal komme alene til mødestedet, og jeg må absolut ikke fortælle nogen, hvor vi mødes. Ikke engang dig, Jasmin. Problemet er bare at komme det hen, for mødestedet ligger i Puna. Ved du, hvor det er? Nemlig det er området på den anden side af hegnet nær Grindale. Desværre der går hun en vej derhen, og den går gennem Lydians jord. Låne, der har været låst i flere år, og jeg aner ikke, hvordan jeg kommer igennem. Jean, en af mine meget gamle venner, og jeg er sikker på, at han vil hjælpe os. Men der er bare lige det, at jeg ikke kan komme til at snakke med ham, hvis jeg ikke kan komme igennem de lover. Jo, altså, selvfølgelig mener jeg, vi. Jeg kan ikke gøre det selv. Jeg prøver for hjælp. Det bliver en farlig tur. I hvert fald ikke noget som en gammel gut, som jeg kan klare alene. Så derfor er mit spørgsmål så nu. Om du vil komme med mig til Brune, Jasmin? Ja, selvfølgelig. Storartet. Storartet nyheder. Jeg vidste, at jeg kunne regne med dig. Jeg lovede fru X, at jeg ikke vil fortælle nogen om mødestedet. Men vi kan da vel rejse sammen lige indtil vi kommer tæt på stedet, okay? Super. Yes. Jeg har tumlet med en idé, og jeg vil fortælle dig alt om det. Men nu er tiden sikkert klar. Vil du hente en kop til os begge? Okay. Tak for te, Jasmin. Nå, lad os lige snakke om min idé. Hør her. Der er en hemmelig sti gennem Great Deep-bjergene. Der er ikke mange, der kender til den. Men den er blevet brugt af soldater, flygtninge og smuglere gennem tiden. Hvis jeg bare vidste, hvor den er, så kunne vi komme til Epona. Hvad siger du til den plan, Jasmin? Du spekulerer på, hvordan vi kan finde ud af, hvor den er. Jeg tror, det bliver let. Men med lidt hjælp fra vores venner, er jeg sikker på, at det kan lade sig gøre. Ser du, to af familierne herfra kender til hemmeligheden om den skjulte sti. Vi har brug for deres hjælp, og hvis der er nogen, der kan få dem til at hjælpe, så er det dig, Jasmin. Jeg begynder på at forberede sådan til vores tur og prøver at få fat i alle de oplysninger, der er om min pola. Der er om min pola. I mellemtiden skal jeg finde ud af nøjagtigt, hvor den hemmelige sti over Grady-bjørne er. Lyder det ikke som en plan? Jo. Okay. Den hemmelige sti vogter og sprinkler med farlige fælder. Okay. Gospel-familien er en af de to familier, som vogter over hemmelighederne om den skjulte sti over Grady-bjørne. De ved, hvor den starter, og hvis ikke får det at vide, kommer vi jo ikke ret langt.
Sammy og Jacob godspørger og forklarer situationen for ham. Han kan godt være lidt mere fængsom, men hvis han føler, at han ikke kan stole på dig, så er jeg sikker på, at han vil fortælle dig, hvor den er. I godt. Men hvis han føler, at han kan stole på dig, så er jeg sikker på, at han vil fortælle dig. Okay. Jeg tror lige, at der stod, at hvis han ikke kunne tro på mig, at der bliver talt sammen mange gange nu. Nå. Den hemmelige sti og crazy bjørne er ikke bare svær at finde. Den er også fuld af fælder. Hvis du ikke ved, hvordan du kommer forbi fælderne, så er det umuligt at komme igennem stien. Altså umuligt at komme igennem stien i live, i det mindste. Hjertesøren, familien har i generationer vogtet over hemmeligheden og over stiens fælder. Hvis du kan få Jorit Hjertesøren til at forstå, hvorfor det er så vigtigt for dig at bruge stien, så er jeg sikker på, at hun vil fortælle dig om fælderne. Sæd med Dorit Jarlason og forklare situationen for hende. Held og lykke. Okay. Så op på hesten igen, så man siger ja. Så du vil gerne vide, hvordan man kommer over Kredo-bjergene. Som du sikkert har forstået, er den hemmelig sti over bjergene, som er... Du har sikkert gættet hemmelig. Goldsburg-familien ved, hvor stien er, og min familie ved, hvordan man kommer forbi de dødsensfarlige fælder, der skal forhindres, at stien bruges af Harvest Crunchies fjender. Jeg kan forstå, at det er vigtigt for dig at nå til Epona, så jeg vil hjælpe dig så meget, som jeg kan. Det, du vil have at vide, står skrevet med Jarlasonskolen, et gammelt dokument, som er blevet overdraget fra generation til generation. Men desværre har vi det ikke længere. Se ikke så forfærdeligt ud. Det er gode hænder, hvilket gør godt det samme. Det betyder, at jeg ikke bare kan give dig det. Du må spørge hjælp, Goldsbur, vil lov til at låne det. Ser du, vi donerer kronen sammen med en samling af andre gamle ting, siger Jarlaheim. Vi havde ikke penge til at passe ordentligt på alle vores gamle aktiviteter, og vi var bekymrede for, at de skulle blive ødelagt. Derfor donerede vi den til byen, så de kunne blive passet på den rigtige måde af uddannede eksperter, og så studerede i Aarviki og Jorvikiske forskere. Jeg ved, at Jarlasonkronen er i et domhuskælder, et særligt rum med den perfekte temperatur og fugtighed. Det er utroligt værdifuldt, men jeg er sikker på, at Jill Gørsbord vil låne dig det, når man tænker på alt det, du har gjort for Jarlaheim. Helt chill for mig, og kom tilbage hertil, når du har fået Jarlasonkronen. Hvis jeg husker rigtigt, er Jill ikke så ham, der er den dumme borgmester? Fordi det er det, jeg husker. Jeg er sikker, men det er det, jeg husker, okay? Jeg håber ikke, du er blevet alt for dum, okay? Det håber jeg ikke. Ja, så, ja. Okay, det er bare konen. Du spekulerer på, om du kan låne et dokument fra domhusets bibliotek? Det er ikke noget, vi plejer at gøre, men siden det er dig, kan vi måske ikke gøre en undtagelse. Hvilket dokument tænker du på? Jarlason-koden. Den ubrugte kode, som tilhører Jarlason-familien. Er du klar over, at det er et af de mest værdifulde dokumenter, vi har? Det kommer slet ikke på tale. Jeg er ked af det, Jasmin. Mine historiske dokumenter skal håndteres af uddannelsesaktivitetseksperter. Det er helt udelukket, at de kan få lov til at få håndtere dem selv. Måske vil min nyttelige support lade dig komme ind på biblioteket, men heldigvis er han forsvundet. Typisk. Jeg bedte ham underskrive en hel bunke vigtige papirer, som senere skal være klar til i morgen tidlig. Hvis du ser ham nogen steder, så bed han skynde sig. Jack? Jack, hvad laver du her? Jo, Jasmin, har du set Jill? Jeg prøver at gemme mig for hende. Hun vil have mig til at arbejde. Har du nogensinde hørt noget så frygteligt? Ikke rigtigt. Hvis hun vil have mig til at udfylde alle disse kedelige skemaer, prøv at se, hvor drønkedelige de er. Ups. Ej, Jack. Det gjorde sikkert med vilje. Ja, helt sikkert, ikke? Du gjorde det med vilje. Helt sikkert.
Ups, det er ud til, at vi har plæstet alle disse vigtige dokumenter væk. Forfærdeligt. Det kan vi ikke gøre noget ved nu. Perfekt, skal vi spille videospil, Jasmine? Du vil ind i det gamle bibliotek. Hvorfor? Der er ikke noget sejt derinde. Kun gavende kæde i gamle byer og papirer. Du skal da ind og hjælpe vil ikke give dig lov. Okay, selvfølgelig vil jeg lukke dig ind, kammerat. Men måske kan du hjælpe mig med noget først. Vil du? Fedest. Alle disse døde, kedelige papirer. Det bliver sindssygt i fred, hvis jeg ikke underskriver dem. Kan du ordne det for mig? Bæren. I lov, jeg vil lukke dig ind i biblioteket, hvis du gør det. Du hjælper mig. For sejt. Her, tag den her smarte nye kuglepind, som jeg lige har fået. Den styrer for vildt, haha. Ja. Skal jeg bare skrive min anden udskrift, eller om det er mere? Har du noget? Ja. Lad os lige, okay, 100, ja, jeg vender lige tilbage. Puh, det var noget hårdt papirarbejde. Jack har bare stået al den tid, oh my goodness. Men jeg er færdig, Jack. Hvad, er du allerede færdig? Sej kuglepind, ikke? Ja, meget sej kuglepind. Det er faktisk noget andet, du kunne gøre for mig. Bam! Fedt! Ser du alle dem, der bor her i byen, har en masse meninger om, hvad jeg skal lave. Jeg prøver at høre efter så lidt som muligt, men nu har jeg lovet just af at møde dem stemmeprægt i offentlighed ansigt til ansigt. Det er åbenbart vigtigt for mit image, at jeg kommer ud og møder folk, og jeg er enig. Hvem vil ikke blive lykkelig over at møde en lille legende som mig? Men jeg har bare ikke tid. Jeg har en masse vigtige ting, jeg skal, som du ved, borgmesterting. Måske kan du gøre det for mig? Kan du? Please? Og bede om. Og med sukker på. Fedest! Kom her tilbage, når du er færdig. Så skal jeg nok lukke dig ind på biblioteket. Det lover jeg. Ja, så er det også sidste gang, fordi jeg er blevet fra, at de har skrevet så mange underskrifter. Me goodness. Goodness, goodness, ja. Yeah. Goodness, jeg kan ikke engang komme op på min hest. Ja, godt, men lad os gøre det. Om jeg ved, om hvor Jack er? Er han forsvundet igen? Nå, som du ved, er Jack temmelig på. Lydelig. Jeg tror ikke, han ville narre dig. Han keder sig sikkert bare. Om ikke andet, så har jeg tænkt på, at du sagde, at vi blev søgt. Og selvom jeg ikke kan lukke dig ind, så vil jeg stadig gerne hjælpe dig. Her er en skærmkopi af den Jarlason-kode, som du ledte efter. Tag den med hen til Dorit. Tak, Jill. Der er en flaske! Der er en flaske! Ja, jeg er slet ikke ivrig efter, at alle de flasker og pant og sådan noget. Ja. Ja, det er sådan set pænt, jo. Men, ja. Tænker, den skal lade jo, det er det. Hej du der, hvordan kan jeg hjælpe dig? Du vil finde den hemmelige sti gennem Crazy-bjergene. Hvad får du dig til at tro, at en gammel mand som mig ved noget om det? Jeg ved ikke noget om det. Så du vil have mig til at fortælle, hvor den hemmelige sti og Crazy-bjergene starter? Okay, jeg vil fortælle dig det, men du bliver ikke glad for at høre, hvad jeg har at sige. Det hele begyndte, da min far fik en idé. Stiens startsted var skrevet ned på et stykke papir. Men han synes, at det var alt for usikkert. Han kendte en druid, og med hans hjælp fik han lavet noget, som han synes var en meget bedre lykke. Et magisk kompas. Kompasset viser vej hen til, hvor stien begynder. Men kun hvis den, der bruger det, kender de hemmelige ord, som du udløser magien i de gamle sten, der bevogter vejen. Ufattelig klogt og meget smartere end bare et stykke papir. Alle i vores familie lærer de hemmelige ord, mens vi er børn. Men kompasset bliver altid passet end ældst i vores familie. Og det betyder, at det lige nu er mig, der har det. Desværre er kompasset blevet væk. Altså ikke helt væk, men man kan ikke få fat i det lige nu.
Hvorfor kan man ikke få fat i det? Det har jeg ikke rigtig lyst til at snakke om. Så er nu ikke så vred ud, Jasmine. Okay, jeg skal nok forfældre dig, men du må lov ikke at grine. Jeg gav Hannibal og Alexander lov til at låne det af mig for nogle uger siden. Jeg tænkte, at de syntes, det var pænt at kigge på, mens de havde åbenbart andre idéer. Jeg burde have vidst, at det var en dårlig idé. De gemte det, og så ville de have mig til at finde det. En rigtig sjov leg. Men før de nåede at fortælle mig om deres plan, råbte Idun, at det var spisetid. Og man lader ikke Idun vente. De løb indenfor, og selvfølgelig glemte de, hvor de havde gemt det. Jeg har let og let, og der er ingen steder. De må have gemt kompasset på et fremragende gemsted. Eller i hvert fald for svært for mig. Og desuden er det også tid og siden, nogen vil have at vide, hvor den hemmelige sti starter. Så jeg tænkte, at jeg har masser af tid til at lede. Det kan være, at du er mere heldig end mig, Jasmin. Spørg tvillingerne, om de kan huske, hvor de gemte kompas, og måske kan de huske det, hvis det er dig, der spørger. Okay. Kompas? Bedstefars gamle kompas? Haha, vi har gemt det så godt, at du aldrig finder det. Hannibal, jeg vil vide det. Ej, kompasset er gemt det super snart med. Vi fortæller dig aldrig, hvor det er. Men vi kan jo rigtig godt lide slik. Vi fortæller det dig, det er måske, hvis du giver os noget sæt. Men du må ikke fortælle mor det. Hun bliver tosset. Hvor kan du finde noget slik? Altså, Angus, vores far, plejer at have noget, så måske kan jeg spørge ham. Skynd dig, ellers glemmer vi måske, hvor kompasset er. Hej, det er min. Hvad så? Slik til svillinge? Nej, nej, de spiser i vogn formegn alt for mange søde sager. Mere sukker er det sidste, de har brug for. Hvorfor vil du give svillingerne flere søde sager, Jasmin? Du ved jo, at de ikke er godt af det. Du siger, at du er nødt til at give dem slik, så de vil hjælpe dig med noget vigtigt. Afpresning. Ja. Hvis de vil have slik, så skal de få det. Specielt fremstillet angre slik. Jasmin, på markerne her på vores jord er der masser af krudtpeber. Det er en blomst, som er meget, meget stærk, fuldstændig harmløs og rigtig god til at sætte lidt fut i smagen på kedelig mad. Men ikke lige sådan nøjagtigt det, man kan kalde sødt. Snup en håndfuld krudtpeber, og så skal de tvillinger få en omgangslik, når de sent vil glemme. Selvfølgelig, Angus. Jeg er en rigtig pointer, hvis du vidste det egentlig. Så har jeg fundet krudtpeber. Fedt, nu skal vi bare lave noget sort krudtslik.